Hej, velkommen til en video. I dag der er skibsfrag hernede. Vi er på stranden. Vi skal ud og filme dragen. Det er skibsfrag. Der er en masse ting her, bare for det. Så vi bliver bare her og filmer lidt herfra. Der er så pænt, vi ses. Så kommer hernede til sådan nogle, som kaldes Haystacks, på grund af, at det er sådan en kæmpe bjerg. Det er sådan noget, man ser i filmen. Det er sindssygt flot. Jeg ved ikke, om man ser det. Og det ligner sådan noget for Jack Sparrow. Ja, eller sådan noget. Det er sindssygt. Det er så flot. Jeg kan filme derfra. Men det er helt vildt, og der er også kæmpe bølger. Det er så flot her i baggrunden. Så jeg filmer lidt herfra. Det kaldes Haystack, but jeg synes ikke helt, det ligner Haystack. Ja. Fordi det ligner sådan. Vi ses lidt senere. We'll be right back.
de viser os små. For eksempel her. Vi har kørt i 5 timer nu. Vi er på vej til campingpladsen. Jeg tror, vi er her lige om lidt, men lige nu er der en sø baggrund herude. Og det er ikke... Der er lidt lyst her, men det er mørkt. I kan se noget. Nej, det er sydspejlet, okay. Men ja, så der er rigtig varmt på grund af, at vi kørt ind i landet igen. Jeg kan lige vise vores rute sådan lidt på grund af her. Så vi skal læse. Altså, vi har, som sagt, startet i New York. Kørt hertil. Kørt op her. Helt vejen. Hvad nu det hedder lige nu? Der, vi har kun startet hertil, men så har vi kørt herned. Og ned til der, hvor vi kørte ned. Hvad var det? Sådan en strand. Er vi lige nu her ved den her sø, og vi skal over her. Så det, vi er om lidt, lige om lidt, men ja, og så tager vi afsted. Der, i Los Angeles, hvor vores fætter, vores to fætter kommer. Så ja. Jeg tror bare, jeg siger godnatten. Ej. Så jeg tænker, jeg filmer lidt noget ved campingpladsen, bare lige hurtigt, for det går sjovt, sådan, måske, så I kan se det. Men ellers så skal vi bare, det er rigtig varmt lige nu, så er jeg rigtig rød i hovedet. Men det fik jeg noget sand i hovedet. Men ja, så det gør vi bare, så jeg tænker, at vi ses derhenne.
Okay, nu er vi så på den her campingplads. Jeg sprang en dag over på grund af, jeg ikke finder mig så meget. Vi kommer til sådan en sø. Vi kommer til Californien. Det er rigtig varmt. Vi havde en dag, hvor det var 38 grader, så det var rigtig varmt her. Men lige nu er vi ude ved sådan en sø, der hedder Lake Tahoe, så vi skal ud og bade i dag. Vi skal være her i 2 dage, så det bliver fedt. Og ja, det er egentlig bare det, vi skal lave. Vi sidder lige udenfor og spiser morgenmad, og så tænker vi, at vi kan nå at være bedre i søen. Så vi ses. Hallo. Nu er Frida, så kommer herud. Vi er sejle. Der er det er så Lake Tahoe, en stor sø. Vi sejler lige nu. Vi har lavet en kano, så eller kajak nu det hedder, så vi sejler lidt her og filmer lidt herfra.